23 år siden rejste 10 studerende fra Landbohøjskolen i København til Indien. De rejste til byen Mysore i den sydlige del af Indien for at studere fødevaresystemet i 5 små landsbyer bag Chamundi Hill syd for Mysore. Dengang i 1984 var indbyggerne i de 5 landsbyer Chikigaudanahundi, Hadjana, Kutanahali, Kudanahali og Devlapura meget fattige, og ernæringstilstanden blandt børnene var bestemt ikke god. I sommeren 2007 vendte en af de 10 studerende sig tilbage til Sydindien for at se, om fattigdommen og underernæringen stadig havde tag i landsbyerne, eller om den moderne udvikling og velstand også var nået frem til de 5 små landsbyer. De 10 levnedsmiddelstuderende boede på CFTRI, mens de studerede de 5 landsbyer. Du kan nu tage med på rejsen og besøge det smukke og fascinerende land Indien og se, hvordan situationen er i 2007. Du kan vælge mellem 14 små videofilm, som er optaget i juli-august 2007. God fornøjelse!